Hej alle sammen. Jeg synes, det var på tide, at der var nogle danskere, der sagde et eller andet med alle de droner, der racer rundt over i USA, over på den amerikanske østkyst, og har været det i en måned, siden den 15. november cirka, hvor de kommer op ved 5:30 om aftenen, hvor der er mørkt, og så flyver de rundt i luftrummet. Og langt de fleste har det påkrævet lys på, så man kan se, at der flyver en flyver der. Men der er også nogen, der bare står stille, og der er nogen, der flyver meget, meget stærkt, og nogen, der flyver langsomt, og nogen, der er på størrelse med små cykler, og nogen, der er på størrelse med busser. De har så været der en måned, hvor at de forskellige borgmestre har prøvet at holde møde med den amerikanske stat, som jo så bare siger, at det er ingenting. Pentagon har holdt et pressemøde, hvor de siger, at det er ikke dem selv, der tester noget militærgrej, og det er ikke fremmede magter, der kommer med militærgrej. Så de ved ikke rigtig, hvad det er, men det er ikke farlige droner, siger de. Men når man siger sådan, så går rygtet jo også. Og der er endda nogen, der har været så flabet at sige, at det er bare flyvemaskiner. Så nogle af de der, nu holdt de pressemøde forleden dag, masser af borgmester og en masse politichefer, hvor de sagde, at vores politimænd har også filmet dem, og vores politimænd har også prøvet at jagte dem, og de kan godt se forskel på en flyvemaskine og en drone. Så det er noget mærkeligt noget. Og jo mere hemmelighedskræmmeri det laver amerikanerne, jo mere gør folk jo skøre ting, og jo mere kommer der også rygter. Og jo mere falske ting kommer der op, så i øjeblikket er der så meget falsk. Det er helt skørt. Der var en mand forleden dag, der valgte at skyde op på en af dronerne med sit gevær, som jo er forrygt, fordi det kan være, at han tager fejl, at det er en flyvemaskine, han står og skyder på. Men de bliver ved med deres hemmelighedskræmmeri, og bliver ved med at sige, at det er ikke dem selv, der tester noget nyt militær. Og i går så jeg et stort dronefirma, der ligger i det område. Et meget avanceret dronefirma, der laver meget, meget store droner. Han blev interviewet og sagde, at det er ikke os, vi gør det ikke. For vi tester dem tit, og vi tester dem rent faktisk i mange år. Men vi gør det i mørke. De der har lys på sig. Så det var ikke ham, det lovede han. Og der er kommet en masse lydfiler ud fra piloter, der flyver ind til New York Lufthavn, og som forklarer, at der er nogle uidentificerede flyvende objekter rundt om flyverne. Og de spørger, om de er sikre, om de godt kan lande og sådan noget, hvor tårnet siger, at de kan ikke se dem på radaren, men hvis de kan manøvrere udenom dem, så er de velkommen til at lande. Og i fredags måtte de lukke lufthavnen i 4 timer, fordi der var så mange. Så det blev usikkert. Jamen, medierne derovre, de er begyndt inden for den sidste uge at tage det lidt. Følge med sådan lokale nyhedskanaler og sådan noget. Man skal jo tænke på, hvor stor USA er. Men europæiske kanaler har ikke taget det op før i morges her den 16. Der kom en lille artikel om, at ja, der var en masse droner i den amerikanske østkyst, som de ikke vidste, hvad var. Så de skriver ikke rigtig noget. Og lige nu går der jo rygter om alien invasion, eller russerne, der flyver rundt over dem, eller Nordkorea, eller der er sågar en af senatorerne, der har sagt, at han havde fået at vide af sine kilder i CIA, at det var Iran, der havde et stort moderskib liggende ud for den amerikanske kyst, som sendte droner ind over. Som Pentagon så ret hurtigt måtte sige, at det havde altså ikke noget hold i sig. Og jamen, der går så mange rygter, og der er en masse klip, jeg kan prøve at vise her, så I kan se, hvad det egentlig drejer sig om. Det er et underligt fænomen. Jeg personligt ved heller ikke, hvad det drejer sig om. Men jeg kan også godt se, at det var der noget under noget. At de ikke bare snart siger, ja, vi kommer snart med en ny drone. Så vi tester lige de droner, inden vi kommer med en drone. Så bare roligt. Det er bare os. Men det siger de ikke. Og jeg havde også en tanke om, at det måske var Amazon. De er jo lige ved at komme ud med deres pakkedrone, som leverer pakke. Så tænker jeg også, det kan også være Amazon, der tester nogle nye droner. Men de har ikke udtalt sig om noget. Så det kan jo ikke være dem. Og jamen,
eftersom vi ikke hører noget, så går vi... Kina siger ikke noget, Iran siger ikke noget, Nordkorea siger noget, Rusland siger ikke noget. Så går vi ud fra, at det er i hvert fald ikke fremmede droner, fordi de får jo også bare lov til at være der. Lige indover. De kunne bare flyve ind i en flyvemaskine, så havde vi jo en gigakatastrofe. Så havde vi et nyt terrorangreb, eller hvad man kalder det i USA. Så det er et underligt fænomen, og det er spændende at følge med i, men også super underligt. Super underligt, at altså i min fantasi, så er amerikanere jo sådan nogle supermænd, så hvis der kommer noget ind i deres luftrum, så siger det bang, så er det nede. Eller også så har de ved minimum fløjet nogle jæger op af dem og taget nogle gode billeder, eller brugt noget droneteknologi på at sørge for, at de faldt ned. Eller jeg er godt klar over, at de på et tidspunkt sagde, at der var tæt befolket det område, men så kan de jo vente til de er ude over havet. De siger, at de kommer ud fra havet af. Kunne de jo følge efter dem jo. Hvis det er en drone på batteri, så ved jeg jo, jeg har haft droner i mange år, at de kan kun holde et vist tid, så skal en drone tilbage til basen og lades op. Så lige meget hvor stor den drone er, så den skal tilbage til basen og lades op. Så send dronen op selv, flyv efter den, eller hold øje med den, se, okay, nu har den været op i 5 timer. Det kan ikke vare længe, så vender den hjem. Så nu fyrer vi vores drone op, og så venter vi på, at den begynder at køre hjem af. Og så følger vi bare efter den hjem og ser, hvor den lander, og så har vi dem, der har gang i den drone. Det burde være utrolig nemt. Det burde også være utrolig nemt at finde ud af, hvem der ejer den. Og som sagt, de store droner af dem folk filmer, det er nogle meget store droner. De har det påkrævet lys på, så flyvemaskiner kan se dem. Det er nogle af dronerne, og nogle af dronerne, det er sådan nogle, hvor de der flyvepiloter fortæller, at de flyver så stærkt, så de aldrig har set noget lignende. Den ene flyvekaptajn fortæller, at den ene flyver lige op forbi med meget høj hastighed og laver et loop og flyver ned igen. Og det kan jo godt være, at amerikanerne har opfundet det. Højt sandsynligt. Men så er det måske lige frisk nok at teste på flyvere, hvor der sidder 500 mennesker i, eller 300 mennesker. Det er vel ikke sådan, man tester, om det er holdbart. Men nu så jeg i morges, at de vil give... Der er sådan underlige regler og love i USA, vi ikke rigtig helt kender fra vores område. Hvis den amerikanske stat, de har nogle love, og så har, staterne deres eget lov. Men der er sådan en overordnet lov, der går ind under flylov, at de må ikke skyde en drone ned, og de må ikke henvende sig til den drone og sådan noget. Det skal være staten, der gør det. Så de der borgmester og sheriffer, de er jo, eller politimestre, de vil have lavet lovene om, så de selv kan gå op og få den ned. Lige nu venter de jo på, at den amerikanske stat gør noget, men FBI er i gang med at undersøge det, og de siger, vi aner ikke, hvad det er. Men det er ikke farligt. Så det bliver bare gentaget om igen. Vi aner ikke, hvad det er, men det er ikke farligt. Men lige meget hvad det er, så kunne jeg ikke forestille mig, at amerikanerne tillod, at jeg tog min drone og fløj op ind over en af deres en af de baser, der ligger lige der, en amerikansk militærbase, som laver nye våben. Og jeg bare tager min drone, flyver op, stiller mig ind over den base, og så bare filmer. Aften efter aften efter aften efter aften. Hvor de bare siger, ja, vi ved da godt, at ham Finn, han ikke gør noget. Eller ikke Finn. Vi ved godt, at den drone ikke gør noget, for nu har den været der så længe, men vi ved ikke, hvor den kommer fra. Det er jo faktisk noget af det vildeste, jeg har hørt. Det er jo nærmest en film, det der. Det kan jo simpelthen ikke lade sig gøre. Der er jo noget seriøst galt. Det bliver jeg nødt til at sige. Jeg aner ikke, hvad der foregår. Det giver slet ikke mening. Så det er jo rent faktisk meget spændende. Så hvis der er nogen af jer derude, der mangler noget at følge med i, som er lidt ud over det normale, lidt ud over at se elendighed og krig, og så er det faktisk et meget spændende fænomen. Og nu
er jeg jo gammel nok til, at jeg ved, der var noget, der hed X-Files. Så jeg sidder og bare venter på, at nu siger de der mennesker, der kom der, de bor oppe på Jupiter. Eller, nej, det var en autonom drone, vi er ved at opfinde, som selv kan flyve rundt over vores luftrum. Og vente på, at der kommer nogen indtrænger ind, og så skyder de dem ned. Det kunne også være tænkeligt jo, at det er sådan noget, amerikanerne laver. Men så efterhånden melde ud, at det er os, der tester. Men skulle det ikke også være underligt, at et højt kvalificeret militært projekt, de flyver rundt med lovpligtigt lys nedunder? Jamen, jeg prøver at lægge lidt video op her, jeg har hentet fra nettet, og så kan man jo danne sin egen holdning og følge med, hvis man synes, det er spændende. Jeg følger i hvert fald tæt med.